Let me show you something. Igen, velkommen til Kære Køkken Fandango. Det er skovtur sammen med Weber, den her kære traveler. Den er varm. Det er dejligt. Og det er krondyrsæson, og jeg har nogle makker, der skyder krondyr. Så det har jeg taget lidt med i dag. Det er et stykke af ryggen, det her. Eller filéen, om man vil. Lige så fint afpareret. Og det er faktisk, jeg er faktisk ikke så meget til kød. Det lyder så frelst, når man siger det. Og det er egentlig ikke, fordi jeg vil være frelst. Men jeg kan virkelig godt lide vildt. Altså, jeg synes, krondyr og alt, hvad der er vildt, det er vildt med. Ja, godt. Vi starter stille og roligt. Vi skal bruge noget, så vi skal bruge et løg. Ej, så dumt det er. Den er dejlig varm. På med løgene, som man siger. Så lukker vi. Bang. De skal have 12-15 minutter, er mit bud. I mellemtiden, så tager vi vores krondyr. Og smører bare lige lidt olie på. Sådan. Så skal de have lidt peber. Og salt. Sådan der. De skal jo ikke have lige så lang tid som løget. Men de skal, omvendt skal de også trække lidt. Så nu, jeg tror lige, vi giver løget 5 minutters forspring, og så kører vi på med dem her. Så tror jeg simpelthen, det passer. Dem starter vi bare sammen med de her rosmarin kviste. Det bliver dejligt. Vi skal have grønkål, og det er bare... det kan jeg bare godt lide. Jeg elsker grønkål. Og de skal bare lige... Til allersidst, hurtigt på grillen, vende, så de stadigvæk har en lille smule bid. Men sådan helt hårdt ristet grønkål, det er absolut en af mine favoritter. Og så skal vi have sovs. Eller det ved jeg. Skal vi have sovs? Ja, skal vi. Jeg ved ikke, om man kan kalde det rigtig sovs egentlig. Det kan man måske nok ikke, men det er sådan, det er noget, der minder om. Og der vil, altså, jeg vil sige, at når man nu er ude i, out in the wild, ligesom vi er nu, så er det bare en god idé at gøre det nemt. Og der vil jeg bare sige... Har I set, der er navn på den her? En af kokkebasserne, der har sat mit navn på. Og han så, det er nok Thomas. Nå, nu har jeg ikke taget den af. Nå, men det her, det er en ponzu, som er sådan en japansk sag, som de fleste specialbutikker har, sådan noget her. Den her er smagt til med en lille smule, forskellige citrusfrugter. Også japanske. Selvfølgelig hovedsageligt yuzu. Og så er der en lille smule soja i også. Og det, der er det fede ved sådan noget her, det er, hvis man bare gør sådan her. Og nu har vi ponzuen her i gryden. Tilsætter vi en lille bitte smule smør. Og så er den faktisk færdig. Det er altså virkelig, virkelig nemt. Og det er altså fedt, når man er et sted, der ikke er ens eget køkken. Så er det fedt nok, at det ikke er alt for bøvlet. I hvert fald, hvis ikke man har sådan ocean, altså. Vi kigger lidt til løgene her. Ja. Det er godt. Hvad vil I se? Det går en rigtig vej. Ja da. Det er så fint. Den bliver dejlig varm, den her. Det kan jeg sådan set godt lide. De fleste problemer, man har med griller, det er, at de ikke bliver varme nok. Og det problem har jeg faktisk ikke med den her. Altså, den gør det sgu meget godt. Det kan jeg meget godt lide. Nu er det tid til at stege lidt kød. Se det, vi nærmer os 300. Nu skal de her drønner der altså på. Man kan næsten med sådan noget her, man kan så næsten se, altså når det slipper sådan helt af sig selv, kødet der. Alle har prøvet at vende et stykke kød, der sidder fast på panden. Så er det fint, man vender det for tidligt. Bare lad det ligge, stege. Og så, altså medmindre man har en eller anden idiotisk gammel pande, hvor alt sidder fast, så lad være. Men altså når det er nyt, og det er rent, og det er lækkert og alt det der, så slipper det fuldstændig af sig selv, når det er karamelliseret nok. Så det håber vi på, at det er tilfældet her. Endelig altså er bare fuld lort. Man kan næsten se på løgene nu her, at de er ved at være der, ikke? Se, de deler sig. Swoop. Stadig en lille smule spændstighed i dem. Så det er bare, som det skal være. Nej, den slap fuldstændig perfekt. Det var da en overraskelse. Så vender vi dem her.
kæft, det ser altså dejligt ud. Sådan noget her, det er altså ikke for mig. Det skal være ildrødt, synes jeg. Jo rødere, jo bedre. Ej, okay, ikke jo rødere, jo bedre, for så vil jeg bare spise det uden at eksplodere. Men jeg kan godt lide det rødt. Smør. Køb noget fucking køb noget ordentligt smør. Ikke noget fucking ordentligt smør. Bare køb ordentligt smør. Og lad være med at sige fucking. Det gør vi bare sådan her. Så tror jeg faktisk bare, det er næsten af det. Det er virkelig en nem sauce der. Hvis man vil være så uforskammelt, at man rent faktisk vil kalde det for en sauce. Det er jo dig, der bestemmer. Det er jo tit det, der det fede ved det her, det er, at det er mig, der bestemmer det hele. Hvis det nu var alle mulige andre, der lavede det her, så tror jeg måske, de ville have haft det. Måske lidt mere bordplads med. Men altså, du ved. Det kan blive for komfortabelt, ikke? Altså, så går det fede lidt af jo. Så gjorde du lige det. Jeg hakker bare lidt rosmariner på den her sovs. Kødet er altså næsten færdigt nu. Varmer vi bare lige saucen godt igennem her. Igen, hvis du kører med plastikhåndtag, som det nu er rutineret her, så hold dem lige ud over. Vi skal have løgn af. Så bytter de bare plads. Her kommer den. Jeg ved godt, man ikke må sige det her, men det dufter. Det er fløjt med godt nok godt. Så tager man simpelthen bare lige skallerne af her, om man vil. Altså, man kan godt lige vente lidt, så de ikke sådan, altså, så man ikke sådan for alvor brænder sig. Ved du, der er faktisk sådan et par handsker, jeg har fået med. Du har fået et par handsker med? Wap, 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 wap. Ham der, han er altså ikke her, vi blander os, ham der jo. Jeg har fået et par handsker med, men jeg kan altså ikke pille løg med de der handsker på. Så, og jeg kan sige, hvis man nu ikke var kok, og man nu var sådan en, der havde en lille smule brandfinger, så er det jo en kæmpe fedt at have sådan nogle vandre. Men kokkefinger, de er ligeglade. Au. Nå. Kan de lige få lov at holde varmen derovre? Og så finder jeg altså lige et par tallerkener. Skal vi bare have kødet herovre ligge? Og det skal selvfølgelig lige trække bare lige lidt, men det kommer så, det betyder altså ikke så meget med det her. Det er heller ikke for længe her i kulden. Nej, det er også lidt det. Vi skal gerne have det, mens det er varmt. Og så plukker vi ellers bare lige løgene direkte ned i platterne. Bang. De her sådan bløde nogen, dem skal vi ikke bære. Ups, ups. Altså, det er jo det, der er dejligt, når man er udenfor. Så må man må godt lige brænde fingrene lidt, og man må godt få grisset fingre. Og kom lidt til skade. Ja, lige præcis. Altså, også bare fordi, at det er så. Prøv at se, det ser jo 10 gange så rart ud, at det her, det ryger, når man er udenfor, som hvis vi havde været indenfor. Ej, varm sovs. Holy smoket, den er varm nu. Det skal vi bare bede om. Det skal vi bede om. Godt. Nu bliver det altså kødetid. Det er det fandme alvor. Ja, det gør det. Det gør det altså. Jeg tror faktisk bare, vi gør sådan her. Ja. Ved du hvad? Ej, hvor heldigt, at det bare var pænt stegt. Får lige lidt salt. Lidt salt. Lidt peber. Småkage. Småkage. Ej, okay, det er faktisk pænt. Jeg kan godt se, at det er faktisk pænere, hvis vi ikke gør sådan noget. Men altså, sådan noget campingmad her, det er vel ikke meningen, sådan skal være for alvor, skal være pænt. Godt, og så er det egentlig bare. De bliver sådan helt sprøde og lækre. Okay, vanen tror jeg ikke. Vi har ikke filmet et eneste Fandango-afsnit endnu, hvor min telefon ikke har sagt, den lød. Altså, jeg ved godt, det er ladet, men kan du høre det? Knasende sprød kål der. Skal vi lige have sovs med der? Er klar? Tynd sovs, det elsker jeg. Så ligger den til bare lige så fint hernede i løgskallerne. Så er det sgu da faktisk mad. Hold kæft, det ser altså ret lækkert, så det der, det kan jeg altså godt lide. Det pisser godt ud. Ja. Så tror jeg bare lige, at
tolker mig klar til at smage på det, faktisk. Så er vi rykket ind i kabysen igen, og det er altså... Der er fandme bare koldt i Danmark lige nu. Så derfor så rykker jeg altså det hen. Også fordi oliefødet har kørt lidt, så er det dejligt varmt herinde. Nå, nu skal vi se, om man kan spise det her. Jeg vil sige, når jeg elsker, det er altså et pro-tip. Når man spiser rødt kød, så er det bare fedt at spise det med sådan en rigtig kniv. Altså med sådan en dolketing. Man kan købe den her i... Jeg ved faktisk ikke, hvor man køber den. Men... Hvad er det for en kniv? Jamen det her, det er så faktisk sådan en foldekniv. Men det kunne også bare være en spiderdolk eller et eller andet. Nu kan den også åbne vin. Det er egentlig for dårligt, at jeg kan vin med. Klokken er ikke vin tid nu. Nå! Det var bare, hvis man nu føler for det. Skarp kniv og rødt kød, det virker. Det der er med det her... Åh, kæft, det er mørt. Altså, kronlig, det er bare altid sjaskhammerne mørt. Ja. Ej, det smager. Og en helt syrlig sauce, med en lille smule fedme. Og så bare det her helt røde, dybt smagende kød. Sammen med søde løg. Og godt med grillsmag. Ej, smager godt. Jeg runder lige her, for jeg kan lige spise resten. Så godt smager det, jeg kan slet ikke styre det. Kæmpe skud til Weber, og tak fordi, at de vil lege med os. Det synes vi er bare fedt. Altså, det er altid fedt at få lov at lave sådan her. Og i dag, grillet krondyr, grillet løg, grillet grønkål, en sauce. Det er klart, at traveleren skulle bare til UG. Masser af varme på den. Jeg var lige lidt nervøs til at starte med, men det er også fint nok. Det må man godt være helt ærlig omkring og sige, at jeg tror bare, det var mig, der monterede gasfaget. Hvor med alting er, så er den sgu fed. Jeg tror, det er det hele for os for i dag, så tak fordi du så med. Og husk at like og husk at subscribe. Eller lad være, så bare køb nogle Weber-produkter. Det ved jeg da ikke. Det må du selv om. Eller køb noget andet. Fedt, du så med.